Hvad så, YouTube? Velkommen til. I dag spiller vi Feed the Beast. Og sidste gang, der pustede jeg rimelig meget med mikrofon, og det er jeg som ked af. Det burde jeg gerne ændre nu. Min mikrofon står ikke til at sætte på mig mere, så det... Det burde gerne køre ordentligt igen. Men hvad er det, vi skal lave den her gang? Vi skal... Hov. Hvad fanden er det nu, vi skal? Vi skal lave en... Den der, ja. Vi skal have fat i det der. Så skal vi... Lad den der op, måske. Fuck, men vi har meget. Fucking bliver tømt hurtigt. Og så bliver den garanteret bare hurtigt fyldt op også. Jeg har rimelig hastighed egentlig, så det... Men ja, vi skal ned til... Wow. Der, en. To. Og vi skal have fire. Ud. Hey, så jeg har... Rens... Den der... Den kan du vist bruge til at tage spawnere med. Tabte den sådan en der, som vi skal bruge? Nope. Stop nu med at spawn. Så har vi tre. Men ja, så tænker jeg lidt, at vi lige laver den rinse der. Jeg ved i hvert fald, at den kan flytte chester med ting i, så man ikke Fordi hvis nu kan flytte den her tilbage til den verden her, og den stadig virker, det kunne være awesome. Så vi skal have et stone gear i hvert fald. Og nu skal vi lave for at lave den der jern. Så måske vi tager den rigtige. Ja, vi skal bruge tre ægger. Ja, vi skal sgu se det. Åh, vi har en der. Den virker sgu ikke. Det var så awesome. Men er der ikke en måde? Der er vist en måde, man kan tage spawner med. Men ja, vi har det fint hernede så. Vi kan lige overhente noget mere af det her Force Gem. Nu når vi lige kan se det. Fire, perfekt. Back to the end. Og så skal vi søge på Ender Chest, Ender Tank. Så skal vi have fat i sådan en her igen. Og sådan en, ja, har vi ikke
laver skulle lige ændre på det på den lette måde her. Og så en guld. Bare lige hurtigt ind med det her. Et stykke guld har vi ikke. Hvor fanden? Det er bare fordi det lige skal gå hurtigt, så gør vi det på den måde der. Og 4 jern mere. Kæft, det kører nu endnu. Perfekt. En ender pearl, og sådan. Oh fuck, vi skal have 2 tanker, jo. Oh god. Vi skal ned have 4 mere af dem der. Obsidian skal vi have mere af. 2 uld skal vi også bruge. Hvis vi skal have fat i 4 obsidian. Og 2 af dem der, sådan set. Så laver vi lige noget mere. Vi laver lige en enderpøl mere. Havde jeg ikke mere jern herinde, eller hvad? 1, 2, 3, 4. Hvad fanden, hvorfor? Nå, ja. Kan man så ikke lave? Åh, oh, jo, der er det. Nej, der er sgu kun kom så, spawn. Vi skal bare have 4 mere. For fanden da. Det er smut. Hey, der kan vi ikke ligge noget hernede, vel? Fanden. Hvad fanden er det, man slår hovedet mig op til? Det ved jeg sgu ikke. Perfekt. 1 ud af 4. Fuck, den er sindssygt, og når man så lige går lidt til det. Det vil sige, her bliver den loaded. Kom så. Fanden, 3, perfekt.
Vi render lige herover lidt hurtigt. Vi skal lige have noget liv igen. Oh fuck, to igen. Back. Sådan. Så har vi to ender chester simpelthen nu. Vi mangler obsidian. Der er ikke noget med, at man kan lave den. To, ja, den laver vi simpelthen bare. Det var to. Burde i hvert fald være enige i her. Jeg er to. Jeg vil ikke bruge den der egentlig. Vi skal bare lige have fire stykker træ, så har vi nok. Jeg ved sgu ikke lige, hvad der bliver af min økse. Den er her i hvert fald ikke mere. Hold da. Ender tank. Fuck hvor fed. Jeg tænker bare, hvis vi nu lige tager den ene med, fordi den anden skal jo lige bare være her. Og så er vi simpelthen tilbage igen. Og der begyndte min computer godt nok lige at komme op. Waypoint. Det var ikke waypoint. Der. Hvad fanden kan vi kalde det? Pumpe. Burde den på et eller andet tidspunkt gerne begynde at spytte lava ved den der. Og inden jeg smutter herfra, der vil jeg lige tjekke det. Åh, skal vi sikkert have en chunkloader eller sådan noget hernede. Hvad sagde jeg til? Lad os bare lige se, om der kommer ordentligt hjem. Kom så. Ja. Og så tjekker vi her nu. Jeg skal lige se om den kommer højere op selv, eller om der virkelig skal en chunk loader der nu. Jeg håber ikke der skal til en chunk loader der nu, fordi at nej, det skal vi sige ikke. Fuck hvor fedt. Det gør den sgu selv. Når de der ting så arbejder lidt hurtigere, så kører det som en drøm. Så et eller andet sted, så sidder vi faktisk... Næh, vi kører jo...
Jo. Sådan en der skal vi nemlig lave. Og generatoren har vi. Har vi egentlig ikke stak mere, jo. Sådan der. Og så tin. Det er jo virkelig det vi ikke kan få fat i. Det er det vi skal nå at hente. Hvor fanden? Igen nu. Det er det jeg har så sat ved at finde det helvedes til. Intet tænd. Og der går det ikke kan se en skid. Men så kan jeg trykke med, at jeg kan sgu ikke se noget. Kun meget, meget lidt. Jeg kan faktisk godt, jeg tror faktisk, jeg kan se mere end mig. Fordi at der er lyst udenfor, så der går også lys ind på min skærm. Jern. Hvad fandt vi så her? Tænd. Okay. Sølv. Tænd. Tænd. Wow. Bagdanne, jeg skal lige se lidt på. Yeah. Bare ikke lige den, vi skal bruge, men... Nå, der er så ikke også tin her. Er det ikke også tin? Perfekt. Og så simpelthen så putter vi ind i maceratoren nu, så vi kan få lidt mere ud af det. Så får vi jo dobbelt, når vi bruger macerator. Det er det, der er fedt. Jeg kan aldrig vise mange års lige her. Men igen, så tager jeg kun tænd, fordi at lige nu skal jeg kun bruge tænd og kors. Kom så, ja. Tænd. Det er det sidste vi tager, og så går vi op igen. Simpelthen en dårlig sang. Bag. For fanden. Du er ikke lige sådan bag jeg vil have. Fuck man. 41, så får vi over et stack af det.
Den er nemlig mega awesome, fordi at den kan tage sten og alt sådan noget. Og rimelig hurtigt til ja, det kan jeg jo også se. Så er det nemlig let at komme an til stammen her. Så det fede er faktisk, at vi får æbler også. Så den er rimelig fed at have. Der kom simpelthen lige to ind i hver her. Vi skal til at lave en chest beregnet til alle de ressourcer, eller alle de tin og guld og alt sådan noget, vi har. Og så en chest til at lave ores. Sådan for at få lidt mere styr på tingene. Men det er jo så det, vi skal til at lave med ME, så det... Jeg ved ikke, hvor godt det er, vi så begynder at lave chest og alt sådan noget. En til. Nu er det anti-selvsikker. Oh. Og så noget glas. Jeg skal egentlig ikke bruge mere, så det kan egentlig bare ryge ind der. Og det kan ryge ind der. Jeg kan også se, at vi er ved at løbe tør på plads her, så... Kan man det er for en sikkerheds skyld. Kan man ikke der? Pisse os. Man kan ikke huske, om man egentlig godt kan smadre den. Ellers må vi skulle lave den igen. Det kunne man. Og hvorfor lægger jeg rundt lige nu? Det er da hul i hovedet. Hvis jeg så bare lige rykker den der. Fordi hvad jeg vist ved. Nu kan jeg så ikke huske det. Men den genererer nemlig en del strøm. For den steg. Jeg kan ikke se den for lave. Prøv lige stoppe den der. Den skal have lave. Kom så. Og så blev tanken sat mig også bare tømt. Altså, så skal den jo bare stå på den tømmer selv. Så... Så må vi håbe, at ellers laver vi hjemme. Nogle tanker, hvor vi så kan putte lavand over i og så videre, men lige for nu der er det der fint nok.
vi så ikke lige tage den sidste sang her, og det bliver den der. Og så skal vi jo på et tidspunkt have lavet, vi skal have lavet, så vi har lidt mere strøm i hvert fald. Fordi så laver vi, vi skal til at lave et hus ovenpå heroppe et eller andet sted. Her et eller andet sted, vi skal fjerne de træer her og så videre og bygge et hus. Fordi så skal vi både have en batbox hernede til ME-systemet, og en batbox deroppe af MFSU og alt det der shit deroppe. Til alt andet vi er her. Så det, det er vores næste projekt simpelthen, og skal til at gøre, så vi har lidt mere strøm. Fuck, vi har meget af det der. Der skal 1000 til hver bottle, man fylder op, så der er en del. Men ja, skal vi så ikke se på noget ME igen, fordi det kunne være så dejligt, hvis man kunne få det lavet efterhånden. Den der, ja, det var guld. Dem laver vi 6 af. Spørgsmålet er bare lige, har vi jo 6 skuld? Fanden der, mand. To har vi kun. Jeg tænker lige, at de skal laves, inden vi tager afsted som land. Eller inden vi slutter af. Hvis vi kan nå det. Men jeg synes, min FPS den rykker meget efterhånden lige nu. Jeg ved sgu ikke helt, hvad der sker. Skal der ind for fanden der. Det var bare fedt ud. Sådan. Så er der bare ned med den her. Og så samler vi sgu lige sammen, hvad der nu ligger lort her rundt omkring. Det passer også med, at det burde gerne være færdigt herinde nu. Så har vi simpelthen 6 af dem, og vi skal bruge 2 allerede til Driven her. Chest skal vi også lige bruge. Glas, var det kun 2? Og så jern resten. Det er sådan her, hvor jern det ryger meget i hvert fald. Så ved jeg godt, sangen den er slut nu. Men sådan der. Så fik vi den lavet. Så tak fordi I smed, type. Vi ses.